Vi har 30 minutter, Thomas og jeg, og vi deler scenen, så det bliver en form for åben kamp. Vi skal tage udgangspunkt i forskning. Vi er begge forskeriarbejdere, og vi synes, forskning er vigtigt for at vejlede klinikere i at træffe beslutninger. Man siger jo, at man kan lære at træffe beslutninger, og da en ekspert engang blev spurgt, hvordan vil du anbefale, at man lærer at træffe rigtige beslutninger, så sagde han, det kommer med erfaringen. Så siger han, jamen hvordan får man erfaring? Det får man ved at træffe dårlige beslutninger. Og se, forskning kan faktisk godt vejlede os, men forskning skal selvfølgelig også ses på med kritiske øjne, og det er det, vi vil gøre nu. Vi har faktisk tre emner. Det første handler om luftvejshåndtering i forbindelse med hjertestop. Så kigger vi på stivud til kritisk syge, nærmere betegnet sepsispatienter, og til sidst noget om væsketerapi. Men se, vi begynder med luftvejshåndtering i forbindelse med hjertestop. Og se, der er lige blevet publiceret denne her artikel. En gruppe fra Frankrig, som har set på hjertestop uden for hospital og sammenlignet ventilation med maske med endotracheal intubation. Ganske frisk, dugfrisk artikel, og vi kan tage udgangspunkt i det med begrebet en sikker luftvej. I ser en orofaringeal airway over på den ene side af slidet. Det hedder i engelsktalende lande en Gedell Airway. Og hvem var Gedell? Det var en læge, der eksperimenterede rigtig meget med luftveje og muligheden for at have en sikker luftvej. Og det, man ser på det andet billede, det er faktisk Gedells hund. Han intuberede den, efter han havde bedøvet den. Så puttede han i det her akvarielignende apparat under vand og ventilerede den i en time for derved at bevise, at det var en sikker luftvej. Og det blev jo faktisk et vigtigt argument for at indføre endotracheal intubation til kirurgiske patienter. Han brugte den mange gange, den havde et godt liv, og blev til sidst faktisk adopteret af Ralph Waters i Madison, Wisconsin. Så det gik godt med Gedells hund, men spørgsmålet er, om det også gælder for hjertestoppatienter. Skal de intuberes? Er det virkelig nødvendigt? Og se, det overordnede resultat af det her studie på rigtig mange patienter, mere end 2.000, var, at randomiserede man ved hjertestop, så fandt man faktisk ingen forskel i et godt neurologisk outcome 28 dage efter hjertestop. Det gjorde øjensynligt ingen forskel, når man så på det primære effektmål, der altså var en lav CBC-score 28 dage efter hjertestop. Men så kommer så nogle yderligere detaljer, fordi der var faktisk en højere forekomst af spontan cirkulation i den første fase. Der var en lavere forekomst af umulig ventilation, når de var intuberet, og I så også, at forekomsten af massiv regurgitation af ventrikelindhold var også lavere i den gruppe, der blev intuberet. Så måske kunne de faktisk bare ikke se betydningen af de her på outcome 28 dage efter hjertestop. Så min fortolkning af det her studie er faktisk, at intubation kan give nogle fordele ved hjertestop, fordi man på de her tre andre effektmål faktisk ser en gavnlig effekt. Vi skal heller ikke glemme, at man jo i studiet havde den mulighed at vælge at intubere, hvis man ikke kunne håndtere luftvejen med maskeventilation. Men hvad mener du om det, Thomas? Jamen nu har jeg også kigget lidt på det studie der, og jeg synes, det er rigtig interessant. Men når man kigger på det, så altså, de regnede med i forvejen en ekstremt høj mortalitet i begge grupper. Og det var der jo også. Et andet problem, jeg synes, der er, det er, at 2/3 af patienterne havde som primær rytme asystoli. Så jeg synes allerede, vi starter. Kan det her betale? Havde vi nu haft noget PR, noget stødbar rytme, så havde vi haft noget mere at køre på. Så jeg synes allerede der, vi starter en lille smule lavt. Og så er der også noget andet i studiet, fordi hvordan kan man randomisere til at intubere og ikke intubere? Der må nødvendigvis være nogen, der bliver intuberet. Og det var der også i gruppen, hvor vi maskeventilerer, der var der 145, så det vil sige, vi havde nærmest 15% af patienterne, som jo krydsede over. Og spørgsmålet er, om det har flyttet ved resultatet.
ved jeg ikke rigtigt. Og det er så den ene del, hvor man kan sige, det kunne man måske argumentere for, fordi der argumenter, man skal intubere. Hvis man går i den anden grøft, så hvis man så editorialen, jeg ved godt, du synes, den er billig, den er amerikansk, men, og, sagde Lars inden, men, og i USA, der er det jo meget få, hvad skal man sige, præhospitale enheder, der er lægebemandede. Men han sidder jo og filosoferer, hvis vi alligevel ikke kan vise en forskel. Hvis vi alligevel ikke kan vise en forskel i de to grupper her, hvad er det så, de læger skal? Det her, det er et fransk-belgisk studie. Hvad er det, de læger, de skal præhospitale, hvis den intervention, de kan lave, alligevel ikke virker? Jeg ved ikke, altså provokerende, men ja. Men kommentar skal... Ja, altså problemet er, når så mange patienter egentlig har et dårligt outcome, så er det også svært at se en eventuelt klinisk relevant forskel. Og man må bare sige, men kan man ikke se forskellen på 2.000 patienter? Er den så virkelig til stede? Men nu kan man sige, præhospital arbejdende læger kan også behandle andet end hjertestop. De kan måske faktisk undgå patienten for hjertestop. Så jeg synes, det er en billig argumentation at sige, at vi ikke kan anvende studiet, fordi man ikke lige på det her effektmål så en effekt. Ja, men de siger jo også måske i studiet, altså det er jo spørgsmålet, er det underpowered, ikke? Ja. Fordi der var en anden mortalitet, end de havde regnet med. Så det rent, hvad nu hvis vi lavede det på, ja det ved jeg ikke, 3 gange så mange, havde vi så fundet en fordi der er jo en tendens, ikke? Ja. Der er jo flere komplikationer i maskegruppen, så ja. Men nu vil vi høre, om der er nogen fra salen, der vil komme ind i kampen. Spørgsmål, kommentarer, det har vi lige et par minutter til. Ja, lige til. Ja, det er det vi har snakket om igjen. Altså, vi gjør studier på patienter som har kjempehøy mortalitet. Altså, de har skyhøy andel av asystolipasienter. Overlevelsen er elendig. Ja. Og gjøre randomiserte studier på sånne patienter, mener jeg, vi tjener ikke noe på det. Det blir bare mer kaos. Fordi, også fordi, som han ene foredragsholderen som snakket om HLR, altså basal HLR må være bra til stede. Hvis du hadde gjort denne studien på en site som har dobbelt så høy overlevelse, altså i Norge så har vi overlevelse som er dobbelt, altså 10-15%. Så kanskje vi kunne sett andre resultater. Precis. Så igjen, det er helt avhengig av hva slags pasienter du inkluderer, sånn som du sier i studien. Så igjen. Ja, det er måske ikke å yde den her intervention retfærdighed, hvis ikke de andre ting er på plads. Det må man også sige. Det er jo en pakke. Det er jo ikke kun én ting, der skal ske med de her patienter. Var der en mere? Jeg tror, Dennis har en kommentar også. Kommentere fra, altså igen, chain of survival er vigtig. Altså i, for eksempel, et eksempel er i Edinburgh, der, hvor det var en forsker som heter Richard Lyon, som startede en proces for at øke kvaliteten i behandlingen i Edinburgh. Overlevelsen gikk i de to periodene fra 1% til 11%. Okay. Tenk om da han hadde gjort en randomisert studie i den fasen hvor overlevelsen var 1%, eller om han hadde gjort den i den fasen hvor det var 11%. Han ville sannsynligvis, avhengig av intervensjon, kanskje fått forskjellige resultater. Ja. Dennis, har du en kommentar? Ja, så kan Dennis nok råbe op. Ja. Jeg synes, når man kigger på de der artikler, så er det også lidt vigtigt med intubation at tænke, hvem er det, der intuberer? Fordi der er jo stor forskel på vi går ud fra, at når vi taler intubation, så er det sådan nogen ligesom os, der kan intubere på 30 sekunder. Men når man er ude omkring i verden, så finder man jo ud af, jeg er lige for eksempel været et sted, hvor at de hellere vil nødtrækkes du mere end intubere, fordi at det gik kun godt i 70% af tilfældene. Og når det er sådan nogen, der intuberer, som ligger til grund for studier, de gik i cirkler om sig selv, fordi nu skulle de jo til at regne medicindoser og alt muligt andet ud. Og så er det jo klart, så tager intubationen jo længere end 30 sekunder, og bliver heller ikke gjort under hjertemassage, ligesom der er kutume hos os efterhånden. Ja, de skriver, at der ikke var nogen ikke erkendte esofagusintubationer, men de skriver ikke helt, hvordan de gjorde det op. Og det er klart, fordi hvis man ikke intuberer det rigtige hul, så har man ikke hjulpet patienten ret godt. Og det har været et problem i andre områder. Her er det jo lægebemandede enhed, og der bliver testet Belgien og Frankrig, trods alt. Og en anden ting, der lige var en lille smule sjov, bare i forlængelse til det, Dennis siger der, det var jo, at hands-off-tiden, et af centrene, der havde de undersøgt, hvor lang tid blev det hjertemassage. Men intubationen gav faktisk ikke mindre hands-off-tid. Det var den samme. Og det er jo endnu lidt interessant også. Sidste. Morten.
for cirka et års tid siden eller lignende, så kom der noget, der mindede lidt om det her på børn, hvor man kiggede på respiratoriske events på børn, der fik lagt laringsmaske versus blev intuberet. Der fandt man også måske lidt overraskende, at det gik de børn bedre, som fik lagt en laringsmaske i stedet for at blive intuberet. Er det fordi, vi er elendige til at intubere, og det i virkeligheden er en farlig procedure? Det er i hvert fald en invasiv procedure, som ofte medfører behov for yderligere medicinering. Så vi skal da tænke over det. De børn, var det ikke elektive kirurgiske børn? Ja, så det er jo en lidt anden sammenhæng, og det var også mindre alvorlige ting. Det var sådan en samling af forskellige uhensigtsmæssige begivenheder. Så det er ikke så alvorligt som det her. Det var ikke alle sammen meget hårde endpoints. Jeg vil give ord til Thomas, som vil føre os videre til næste problemstilling. Tak. Så har jeg fået at vide, at vi skal jo passe tiden. Så nu må vi se, om vi kan sætte den her. Så prøver vi. Morten har jo allerede lidt taget tilløb til det. Jeg troede egentlig, du havde taget steroid med i din gennemgang, men du holdt dig overordnet, og vi har holdt den lidt for enden. Men jeg vil prøve at, igen, lidt en traditionel præsentation. Man kunne godt have prøvet, og man kunne gøre det helt uden slides. Jeg synes bare, det er svært at gennemgå artikler, men ja. Vi prøver, som det har været nævnt, så er der kommet to store artikler omkring steroid til septisk chok her i marts, og jeg vil prøve at læse igennem dem, og så kan vi jo tage diskussionen bagefter. Tidligere har det været et studie fra 2002, en anden studie, som viste en positiv effekt, og så var det corticus, som ikke rigtig kunne vise nogen effekt, og så stod man sådan lidt i et vadested. Der har været metaanalyser, afhængig af hvad vægt man lagde, så var der effekt og ikke effekt. Og så vi har også nævnt Surviving Sepsis-kampagnen, og anbefalingen der er jo, at ved refraktært chok, der kan man overveje det, men evidensen er lav. Spørgsmålet kom til salen før, om man rutinemæssigt bruger steroid. Og det ved jeg ikke, jeg kunne godt tænke mig at høre bare, hvor mange bruger steroid, altså på den her indikation, I prøver at komme ud af noradrenalin og prøver at løse problemer, hvis I ikke kan komme ud af noradrenalin og patienten stadigvæk er ustabil, hvor mange kunne så overveje at bruge steroid med den viden, vi har nu? Det er alligevel lidt over halvdelen, eller ja, interessant. Det må vi jo se, om vi kan pille ved. Det ene studie, Approach-studiet, fransk studie af Dalai Anand. Jeg ser lidt ham Anand som typen, der altid popper op. Det må da virke, det her. Og så har han, nu er der endelig effekt. Så ja, så kan man jo have sine små kæpheste jo. Men Approach-studie hedder det, og nu, jeg ved godt, jeg hader bullet points, men det var bare svært at få det frem uden, men alligevel. 1241 patienter, og lidt interessant, 2008-2015, og grunden til, at det tog så lang tid, det var, at det var startet som et sådan et avanceret 2x2-studie, hvor der også var aktiveret protein C med. Det blev så afregistreret i 2011, og så er man jo lidt i tænkeboks. Skal man fortsætte, skal man ikke, men det skulle man så, og man fortsatte og sluttede så i 2015. Patienterne er syge. De har sådan lidt en måde, så der skal være massivt organsvigt. De kigger på en avanceret udgave af SOFA-scoren. Der er ikke krav om, at de skal være mekanisk ventileret. Det var størst. Det var 3/4 af dem. Så er det virkelig syge patienter. De skulle have mere end 6 timer med vasopressor. Og det er ligesom indgangsbilletten her. Vi kigger på de sygeste patienter, og det er måske det, der kan forklare resultatet. Det primære endpoint, mortalitet. Og så er der en anden ting, der er altid sjovt, når man læser et studie. Det er selvfølgelig ud fra påbrænding, hvor mange sekundære endpunkter er der så. Fordi hvis man tråler datamaterialet nok, så kommer der jo nok en effekt. Og hvis man sidder og tæller, så har de cirka 30 sekundære endpoints. Så hvis de ikke har fundet noget på det primære, så skulle de jo nok have fundet noget på det sekundære, kan man sige. Og så en sidste ting, der er lidt interessant, når vi nu skal sammenligne to studier, det er, at de a priori antager, at den patientpopulation, de kigger på, der regnede de med, at de havde en mortalitet på 45%, og de regnede med, at en forskel på 10% ville være relevant. Men alligevel 45% i udgangsmortalitet, så har vi fat i de rigtig syge patienter, der ligger på en intensivafdeling.
Og det er måske, og her er baseline karakteristika, at man kan sige SARS 2 score. Jeg ved godt, det er lidt et travlt slide det her. Det bliver værre. 56 og SOFA score på 12. Altså ligner de hinanden meget godt. Og det er primært infektion, og det er primært pulmonale infektioner, man har kigget på her. De fandt en effekt på det primære endepunkt. Der var en overlevelsesgevinst. Og nu kommer det travle slide her. Der var en forskel. Men der er også forskel på tiden på intensivafdelingen, hvor hurtigt man kunne komme ud af vasopressoren. Og det er måske et, Anders var lidt inde på det. Det er måske nogle af de endepunkter, vi skal til at kigge lidt på i fremtiden. Skal vi give en intervention for at komme hurtigere ud af nogle af vores behandlinger? Og det er jo en interessant diskussion. Man kommer også hurtigt ud af... Og man kan ikke hurtigt ud af respirator, men der var der måske en effekt der. Men det er jo nogle af de ting, vi skal kigge på. Nej, færre dage med organsvigt. Og det er jo nogle af de her composite endepunkter, man bruger meget i dag. Så hvis vi skal prøve at gøre boet op for approach-studiet, steroid for sepsis, det kunne godt være, at man skulle overveje det. Eller fortsætte, hvor nu man startede håndsoprækningen, kan man sige. Så er der det andet studie, Adrenal, hvor der er et dansk afsæt her. Anders fortalte cirka, var det 140 patienter randomiseret her, så det er jo rigtig fint. Ellers så er det newzealandsk, australsk, britisk studie. Rigtig stort studie. 3800 patienter. Massiv datamasse. Er det tre gange så stort som det andet studie? 2013 til 2014, relativ kort periode. De har virkelig været gode til at inkludere patienter her. 4 timer var kravet, at patienterne skulle være på vasopressor. Og der var også et krav om mekanisk ventilation. Og det er der, man ligesom har sagt, det var baren for at komme ind. Der var ikke sådan et specielt krav om sygdomssværhedsgrad for at komme med i det her studie. Primære endepunkt, 90-dages mortaliteten. Og så lidt mere moderate, cirka 10 sekundære endepunkter. Jeg synes, det er måske lidt mere moderate krav til studiet. Så antog man her i udgangspunktet en 35% mortalitet i baseline. Det er lidt vigtigt lige at huske på, når man ser data. Og så en 5% forskel. Så det vil sige, at man regnede med en lavere mortalitet og en lavere forskel. Så. Og baseline alligevel, selvom man kan sige, at man sagde, at de behøvede måske ikke være så syge, så er det alligevel syge patienter. 24, 23 i apatit 2 score. Og selvfølgelig alle praktisk formål, alle patienter mekanisk ventileret, og de fleste har modtaget vasopressorer. Men ingen forskel i det primære endepunkt på mortalitet. Og så igen et travlt slide, det ved jeg godt, men det er for at få pointen her, at der er selvfølgelig nogle ting, der titter frem, og det er jo, hvornår man kommer ud af chok, og hvor hurtigt man kommer ud af intensivafdelingen. Og så måske en lille smule overraskende, skal vi tillægge det en værdi, eller hvad skal vi? Mindre blodtransfusioner. Det er måske, hvis man kommer hurtigt ud af chok, så vil man måske, vi giver selvfølgelig ikke blod, men skulle vi overveje at give det til nogen, så er det måske de mest syge, det ved jeg ikke. Så hvis vi skal prøve at stille dem lidt over for hinanden, approach versus adrenal, så kan man sige, adrenal er langt større studie, hvor approach var selvfølgelig mindre. Man skulle være i chok i længere tid i approach. Samlet mortalitet på 46%, de havde regnet med 45%, så de mødte kravet, de fik det case mix, de fik den mortalitet, de havde regnet med. Og der kan man sige, i adrenal var patienterne måske knap så syge mål på mortaliteten, som man havde regnet med. 28%. Effekt i approach på det primære outcome, og ingen effekt på det primære outcome i adrenal. Også effekt på de sekundære outcome. Man kan sige, at hvis man har 30 sekundære outcome, så skal der vel være en stor chance for, at man finder et eller andet. Og man kunne godt også sige her, beskeden effekt på de sekundære outcome. I begge studier minimale bivirkninger, primært noget med et ustyrbart blodsukker, og det tror jeg godt, vi kender, når man giver kritisk syge patienter steroid. Så igen, hvis man skal prøve at gøre det op, approach sagde ja, adrenal, måske.
Editorialen bliver man heller ikke så meget klogere af. Den siger vel det, man skal sige. It is like that some practitioner caring for patient with a deteriorating condition who is receiving escalating dosing of vasopressors will consider the short-term benefit of low dose of hydrocortisone. Så måske vi vil overveje det. Eller hvad? Jeg kunne ikke helt nære mig. Der skulle være et eller andet. Men hvad siger du, Lars? Altså, du siger, at det største studie kommer med et klart og rungende måske. Og det er jeg ikke enig med dig i. Jeg mener, det er et nej. Fordi der er ikke nogen gavnlige effekter at se. Der er kun bivirkninger at se i det største af studierne. Højere blodsukker, højere forekomst af adverse events, selvom det var en lav forekomst. Og jeg finder faktisk samme mønster i det positive studie, såkaldt positive studie, fordi de finder også højere forekomst af bivirkninger, også neurologiske deficit på lang sigt. Og superinfektioner tenderede også til at være hyppigere. Med odds-ratioer, der alle sammen ligger omkring 1,2-1,4. Jeg kan ikke se, at der er noget gavnligt ved det steroid, som de har undersøgt. De gik efter en forskel på 10%. De finder en forskel på 6% og siger, at det var vigtigt. Men de havde besluttet, at det var kun relevant, hvis der var en 10% forskel. Og der må vi sige, at en forskel er kun en forskel, hvis det gør en forskel. Og de sagde, at det gjorde ikke en forskel, hvis det var under 10, og de finder 6, og så siger de, at det er vigtigt. Det kan jeg ikke forstå. Jeg synes, det er ulogisk, og jeg mener kun, der er vist skadevirkninger stevet ud fra det, vi ser her. Men selv i adrenal, der var positive effekter. Man kommer hurtigere ud af chok, man kommer hurtigere ud af intensiv afdelingen. Altså, det er jo surrogatmål. Alligevel sat a priori, så er det ikke vigtigt, hvis man spørger patienterne. Vi har en behandling, som potentielt kan få dig hurtigt ud af intensiv afdelingen. Det kan være, at dit blodsukker bliver en lille smule styrt undervejs, og det kan være, at der kommer nogle superinfektioner. Det er der så mange, der er. Jeg synes, man kan godt argumentere for, at det er vigtigt. Kan man ikke? Altså, jeg mener, at en andens gruppe har jo publiceret på det her område i en længere periode. Så det her er den sidste i rækken af det, man kunne kalde franske artikler. Og han bliver ved, indtil der kommer et resultat. Jeg mener, er det bare ikke noget til deres forskningsmæssige ophørsudsalg nu? De starter med et kludetæppe af et studie, der involverer en intervention, der senere er fundet at være skadelig, og derfor bliver fjernet. Og så fortsætter de, fordi de vil også have publiceret den anden del af det. Ikke? Det andet er jo publiceret som et negativt studie med aktiveret protein C. Ja. Så jeg er ikke imponeret, faktisk. Ja, det kan jeg så høre. Jeg vil lige bruge et kont-diskussion her. Vi har nogle spørgsmål, lad os få salen med. Det har været virkelig... Jeg ved ikke, hvad er det... Jeg har i hvert fald set Morten, han startede allerede med hånden, inden jeg gik i gang. Ja, det er måske det sidste, jeg siger i dag. Jeg lover det ikke. Så to ting, som jeg synes, man skal forholde sig til altid, når der er to forsøg, man skal kigge på, det er, ligner patienterne i forsøget de patienter, jeg har med at gøre? I approx eller approach her, der er der cirka 30% af patienterne, der får dialyse ved baseline. De ligner i hvert fald ikke de patienter, jeg plejer at se. Ydermere så i approach eller approx, så var der en hel del af patienterne, der fik aktiveret protein C, og der er også en hel del af patienterne, der er blevet behandlet med hydroxyetylstivelse, som vi tidligere har hørt er skadeligt. Så jeg tænker ikke helt, de repræsenterer de patienter, vi behandler i dag. Den anden ting, der er vigtig i mine øjne, det er at vurdere kvaliteten af forsøgene. Og hvis man kigger med sådan objektive briller på kvaliteten af de to forsøg, så taler de for, at adrenal har en højere kvalitet og lavere risiko for bias end det andet forsøg. Ja, det jeg kan jo kun give jer ret. Jeg kan jo kun give jer ret, men vi skal videre. Lars, du. Vi skal slutte af med lidt om væske. Og spørgsmålet er selvfølgelig, om der er forskel på væsker. Jeg skal lige forbi Thomas. Jeg synes, det er en god. Jeg synes, vi tog den lige igen. Jeg brugte lang tid på den. Og se, det handler om to typer af krystalloid. Nogle mener jo, at krystalloid er krystalloid, og det kan være ligegyldigt, bare det ikke er blod eller kolloid, så er det fint. Men måske er der faktisk forskel. I kender måske Erik fra rytteriet. Han siger følgende om vin. Der er rødvin, og så er der hvidvin.
Og blander man det sammen, så er det rosé. Og sådan er det. Men se, hvis man holder af vin, så ved man, at der er forskel på vin. Og på samme måde er det øjensynligt også med krystalloid. Se, de sammenlignede det her forsøg, patienter, som fik saltvand, med patienter, som fik enten ringerlaktat eller plasmalight eller plasmalyt. Og de finder faktisk en forskel i det, de kalder major kidney event, med en højere forekomst af dette problem i saltvandsgruppen. Det tyder altså på, at saltvand ikke er lige så godt som en balanceret krystalloidopløsning. Og hvad så forskellen? Jamen, det er allerede berørt tidligere i dag. Det er jo noget med, at man har en høj koncentration af klorid i denne her saltvandsopløsning og en lavere koncentration, hvad enten det er ringerlaktat eller plasmalight, som var det, de kaldte balanceret krystalloid. Og hvordan gik det så patienterne? At vi kan se over tiden, så ligger kloridkoncentrationen jo betydeligt højere i saltvandsgruppen, og vi ser også, at der er en tilbøjelighed til metabolisk acidose i saltvandsgruppen, med det, de har en lavere bikarbonat. Så det skulle altså være mekanismen, og det skulle altså kunne forklare, hvorfor det gik dem dårligere. Vi ser jo altså ikke bare, at der er en højere forekomst af det sammensatte effektmål til ulemper i saltvandsgruppen. Vi ser også på de enkelte delmål, at det forekommer hyppigere, hvis man giver saltvand. Og det ser vi for død til 30 dage, dialyse og kreatininstigning. Så faktisk tyder det på, at vi ikke skal give saltvand, men en balanceret krystalloid i stedet for. Så siger man, at der er nok undergrupper, hvor det kunne være nyttigt at bruge saltvand. Men det kan man faktisk ikke rigtig få øje på, når man kigger for eksempel på gruppen af traumatisk hjerneskade. Vi kan ikke se en gavnlig effekt af saltvand. Så min konklusion er, at saltvand kan måske have sin plads. Salt hører måske mest til på vejene, og vi skal stoppe med at bruge det som rutinevæske. Hvad mener du om det, Thomas? Jamen, jeg synes ikke helt, vi kan smide det saltvand ud nu. Altså, det er et imponerende studie, det her. 15.000 patienter, og så randomiseret sådan på månedsbasis. Så afhængig af månederne, det er faktisk lidt sjovt setup. Ærger, man ikke selv havde fundet ud af det. Da Morten nævnte det der med, når man læser studier, så vil man gerne se, at det er patienter, der ligner dem, jeg selv behandler. I det her studie, der var der, det var de kritiske, der lavede et studie også, hvor det er de, altså på stationære afsnit. Det er kun 15%, der er sepsispatienter, og de ligger på et intensiv afdeling. Det giver jo lidt andet, altså, jeg vil have haft det billede langt højere. Og så kan man sige, passer det så helt? Altså, hvad kan vi? Og så er der 9%, der er traumatisk hjerneskade. Så får patienterne, de er lidt fedtet med væsken her, det synes jeg. Jeg er også lidt tilhænger af, at patienter må godt få lidt mere væske. Men kumuleret 2 liter væske den første uge, det eddermame til den tørre side på en intensiv afdeling. Ja. På en uge. Nå, ja. Og så kan man sige, altså, de har en hel del sekundære analyser, og det må næsten give et eller andet. Og når man så ser, at de har sådan et kumuleret mål for, altså det er noget med nyresvigt, mortalitet og noget nyere halløj. På de 3 enkelte parametre, der er der ingen forskel. Og når de puler de 3 ikke-signifikante, så bliver det signifikant. Det er derfor, jeg heller ikke er så god til meta-analyser. Jeg kan ikke, men okay, jeg ved ikke. Er der fordele ved at bruge saltvand? Det kan jeg nok heller ikke se. Så. Vi kan ikke rigtig se det, men det, populationen er lidt problematisk, fordi man blev defineret som med i forsøget, bare man endte på en intensiv afdeling, uanset hvad man fejlede. Og det er nok en forsimplet problemstilling, når vi taler om intensivpatienter, kan de bare defineres ved, at de opholder sig der. Vi tænker, at de må fejle et eller andet, som vi gerne vil vide mere om. Og så er det jo altså heller ikke et blindet studie, og randomiseringen var så på månedsbasis, så der er nogle metodemæssige ting, der ikke er super duper. Men vi slutter her. Tak for jeres opmærksomhed. Vi giver ordet til den sidste gruppe.